Ribe Kunstmuseum er et af landets ældste museer, og derfor er jeg faktisk rigtig, rigtig glad for digital formidling, fordi det betyder, at jeg kan have min kunstsamling præsenteret på en klassisk måde, uden alt for meget larm i form af skrift, i form af plancher og alt sådan noget i udstillingen. Jeg kan ligesom holde rummene rene og lave en historisk ophængning. Og samtidig så giver den digitale formidling mig jo mulighed for at informere nutidsbrugere på deres præmisser. Så det vil sige, at jeg kan bevare en form for æstetik i de historiske sale deroppe ovenpå, samtidig med, at brugerne altså kan få information på den måde, som de har brug for. Og det giver sådan nogle sjove dimensioner, synes jeg, og muligheder for os. Det, at man kan kombinere den gamle kunst med de nye digitale muligheder, som vi nu har. Det gør en forskel for os, at vi har den digitale formidling, fordi at det er et supplement til den mundtlige formidling, som vi ellers dyrker rigtig, rigtig meget her. Altså den personlige formidling, det med, at der står en, som jeg nu gør, og formidler tingene til folk. Og der ser jeg altså de digitale løsninger som et rigtig fint supplement. Det er ligesom en anden vej ind i kunsten, som er rigtig god. Det, at vi kan tilbyde digital formidling, det gør jo også, at museets profil ændrer sig. Fra at være sådan et meget sådan klassisk museum, hvad indhold og formidling angår, så rykker vi pludselig et helt andet sted hen. Og det vil også sige, at vi når brugerne på en helt anden måde. Når de kommer til skranken, så beder de straks om at få lov til at låne en iPad, og de spørger til mulighederne. Det vil sige, at de har en forventning om, at når man kommer her på museet, så er der nogle forskellige muligheder, som de kan benytte sig af. Og det er rigtig dejligt, og det kan jeg mærke, at folk egentlig ved på forhånd, at mulighederne er her. Og det tror jeg betyder meget for den beslutning, der skal tages hjemme i familierne, om de nu skal tage på kunstmuseum i dag, eller om de skal noget helt andet. Ikke? Ja, man kan sige, at det, der har været tanken med BIART, det er jo for alvor at involvere nye brugere på museet. Og den brugergruppe, der særligt har været fokus på, det er jo udviklingshæmmede i udviklingen af programmet. Og der er der ingen tvivl om, at de har syntes, det har været sjovt at besøge museet og få lov at bruge BIART. Der er jo ingen tvivl om, at BIART virkelig har kunne bidrage til den personlige oplevelse af at være på et museum. Og det er jo i høj grad det, der er vigtigt i dag. Det er, at man oplever, at når man kommer på museum, at så kan man involvere sig, at man kan lave noget på egen hånd. Og det er BIART jo netop et program, der gør det muligt, at man kan lave sit eget lille billede, og man kan selv være med i det. Og på den måde så opfylder det så virkelig umiddelbart de krav, der stilles til sådan formidling, og de krav, som den moderne museumsgæst gerne vil have opfyldt. Man vil simpelthen være med i det, man vil være en del af det. Det siger folk. I forhold til at udvikle BIART, så ser vi et stort potentiale. Altså der er i programmet allerede, hvis man vil arbejde med perspektiv, det er en mulighed, hvis man for alvor gør sig klart, at det her altså kræver også, at børnene er forberedte. Fordi nu kommer vi ud over den der brugergruppe, som det var tænkt til oprindeligt, og tænker i højere grad på skoleklasser, som kommer her meget. Der kan man sagtens forestille sig, at programmet bliver udviklet på en måde, så at man kan arbejde både med perspektiv, men det kan også udvikles, så man kan arbejde med komposition, eller diagonaler, eller farver, et roligt billede i forhold til et uroligt billede. I nogle sammenhæng, der er det digitalt rigtig godt, og i andre sammenhæng, der skal man måske holde fast i, at der skal være en enkelhed og en ro over det, der sker i museumsverdenen. Så på den måde, så tror jeg også, at det, der vil ske de næste år, det er, at der kommer rigtig mange gode bud på, hvad man kan inden for den digitale verden. Og så kommer der måske også en besindelse på, hvor er det, vi så skal lægge kræfterne, og hvor er det især, at vi kan komme videre, og hvor måske i forhold til læring er det, at der er et stort potentiale.